Morgenmad er faktisk det sidste, jeg gør, inden jeg går ud af døren, så nogle gange så bliver det ikke helt så godt. I nogle perioder, der spiser jeg faktisk ikke altid til morgenmad, men ofte så gør jeg. Ja, jeg spiser altid morgenmad. Jeg skal altid morgenmad, det kommer ikke. Jeg prøver at nå det, men det er ikke altid, så det er ikke det store sum, i hvert fald lige pt. I dag der er vi på Ørestadens gymnasium, og det er vi fordi, at vi laver reklame for Nøglehulsmærket. Vi har serveret morgenmad for de unge mennesker, og så vil jeg lige sige lidt om, hvorfor det egentlig er vigtigt at spise noget sundere mad. Det grønne eller et eller andet økologimærke, eller noget sundhedsmærke, noget miljømærke. Eller... Jeg synes i hvert fald, at jeg har set på nogle af de havrebønspakker, jeg har købt der. Jeg aner ikke, hvad det grønne nøglehul er. Det jeg forbinder med det grønne nøglehul, det er ligesom et sundt alternativ til almindelige dagligdags varer. Som egentlig ikke er så meget dyrere, synes jeg. Men også, at det stadigvæk er en lille smule lækkert, men bare på den sunde måde. Jeg tror ikke, jeg har tænkt sådan videre tanke over det før nu. Jeg tror ikke, jeg har lagt så meget i det. Så jeg vidste slet ikke noget om før. Nej, jeg aner heller ikke overhovedet. Men det er meget interessant, også hvis I giver information omkring, hvad der er godt og hvad der er dårligt, og hvad det ikke må gøre for. Ja, det er jeg enig i. Jeg har prøvet det før, at sælge de her produkter. Det har været lidt svært. Så ja, hvis det skal være, at de lige skal have en gratis gang morgenmad, så vi kan få dem i gang, så synes jeg, det er en rigtig god idé. Så kan jeg også prøve at videreføre det her, efter jeg har det. Jeg synes, det var enormt fedt. Altså, det ville spare for noget tid, også fordi jeg bliver enormt ærgerlig, når jeg ikke når det. Så det ville være rart, hvis man havde mulighed for det, når man kom herover. For eksempel som nu. Godt, altså jeg nåede heller ikke i dag at spise morgenmad, så det var sådan ringen over ud for dagen. Jeg synes, at det er fedt for dem, der vil gøre det, at der er et sundt alternativ, så de ikke har en myslibar at vælge imellem. Ikke? Altså, at de kan få noget ordentlig morgenmad, som ligger en ordentlig bund, og som de kører på, og de skal over koncentrere sig i timen. Jeg vil sige, hvis de starter dagen på en god måde, og de bliver mindet om, hvor vigtigt det her er, så bliver det i hvert fald sundere, end de er. Jeg må sige det sådan. Jeg synes faktisk, at man begynder at blive ret bevidst om det, og købe de rigtige varer, som er måske lidt dyre, men de er stadig lidt sundere. Jeg tænker meget på at skulle spise, hvis man siger, noget med meget fuldkorn i, og heller ikke spise for meget eller for tungt. Nu går de jo på gymnasium, og når nu de har ligesom smidt sig selv herhen, så kan de jo lige så godt få maksimalt udbytte af den indsats, og så få noget mere ud af undervisningen, og det får de faktisk, hvis de spiser noget morgenmad, hvis de får lidt sundt mad i løbet af dagen. Så herfra en opfordring til at huske at spise nogle måltider hver dag. Ikke at springe dem over, men også at spise nogle ordentlige måltider. Så tak for ordet.